Sådan som det ser ud lige nu, der er vi ret overbevist om, at temperaturen den vil blive ved med at stige, og indlandsisen den vil blive mindre og mindre og mindre. Så det er et spørgsmål om, hvor hurtigt kommer det til at ske. Vi er Klimaudvalget fra Frederiksberg Gymnasium. Et fællesskab af unge, der fokuserer på bæredygtighed og den grønne omstilling. Vi tror på, at viden forpligter, og handling starter med forståelse. Her i Grønland er klimakrisen ikke et fjernt og teoretisk problem, men en del af virkeligheden for mange. Isen smelter, temperaturen stiger, og klimaforandringen bliver en betydelig del af hverdagen i Grønland. Vores ambitioner er mere end at høre om forandringerne. Derfor er vi rejst til Grønland med et mål om at forstå klimaforandringerne gennem de unge, hvis liv, kultur og miljø konstant påvirkes af naturens forandringer. Hvad betyder naturen for jer i jeres hverdag, og hvordan bruger I den? So ana nangatsooqs qivittuissuu sal qittassavisoorl imma qanumma nonni adi asulerangamisoor ta nunalianarsinnaal taasoorl isersimakata alerangaminnunaliartarso yes imma mangumistarmiilatinga ama angerlamut pistarm ta anorlerangat imaqanissilukkaangat nalunaarsinna eqian narlunisuusila pinga utqartoriorisuuvo imma angeqqaakka imma soors иллоқарфимми иллоқарфимма синнаангиллисорлнуупи таакани инуусиннаангилла соорл анна пингортитамут qaниттариа Frederik Mathiasen matrappunga nitninu kiorappunga ummannimingaannerpunga asianinu kiuaksimi triakel pingot taissoja pingaartitaratsung equttuultamat matanga piniartuunikuullunaasiartuunikuum taa anaanamma taataa piniartuullunaasiartuunikuum tamam taamat
кингортитэмпориарторник куп ангараарлуни асимут арлаанну аннерторюсар пилақуттилангиллугит таавалу илааннериарлут эқалуниақатигиттарпугут таавалу алианаарсаариарторлут суисинниартаарпунгаан қанит Ja kun sään oppaa. Jeg hedder Anders Anker Bjørk, og jeg er geograf. Jeg laver alt mulig forskning, og prøver at finde ud af, for det første, hvordan fungerer gletsjerne, hvordan er det egentlig, de reagerer på ændringer, og så prøver vi også at finde ud af, hvad kan der så ske i fremtiden. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at klimaet i Grønland, det er i kæmpestor udvikling, hvor det bliver varmere og varmere og varmere. Vi kan faktisk se, at temperaturen stiger 3-4 gange mere, end den gør her, hvor vi bor lige nu. Det er især om vinteren, at temperaturen stiger, og ikke så meget om sommeren. Så det er faktisk de her skuldersæsoner, som vi kalder det der, de perioder, hvor vi går fra frost til tø, som er blevet meget, meget længere. аасалераан упернааккут нуаннерсэрторюу нунатукуллугу алианаатталерт сеқиннерталерпиттор силангитто киссаккиарторто силангитсиллугу нуаннернерсар Ukiukkuilaamanna aperuuttarami taavaluso aqqusarnersinaaso portusuumi apisarluni taa ukiutamaasamalunnarpuso annikittuaqaannermik apisarluni ukiukku illuaqaliortaqattaaputinik mikillutali taa taamaaliussarnikuuvugut aput iluakkami imma amperulaarnikooriarat tikisiasoo ilaasila аллагунгорами массаккусаа кианнерулерлүни укиуккут сиуллерми исситтарникооратал qulisimaannerertarama asiannuna taa silarloqqajaalluni аннорит кия умманнами укиуни кимуллерни сикку айпоюттарпу таа анерлерниккаалаангорлунилу qulisimaavallaartangittalor силанаарангаасаатинга нунан тисм умманнам малуннарпо укиани киуллерни сиккорлуттарта сику таа аами илулиарсуи анианерусартук малуннарпикатторюсарти сиккорлуттарлун массаккут
Ima qaatuisarnikuunguk nunanni sikumiittarluni taa sikkorluttarnera ummalliutingisarpara nuannertarnum sikumi. De væsentligste forandringer, som vi ser, det er jo, at temperaturen den stiger. Og det har alle mulige påvirkninger. Så det kan påvirke havisen, at havisen bliver meget mere ustabil. Vi får også varme strømme, mere varme vand, der kommer op med golfstrømmen for eksempel, som gør, at havisen den bliver tyndere og har nemmere ved at bryde op. Vi ser faktisk i hele det arktiske ocean, ser vi, at der er mindre og mindre havis nærmest for hver eneste år, der går. Og havisen har sværere ved at blive i mange år. Og så ser vi gletsjerne, som også bliver mindre og mindre og mindre. Nogle steder ser vi gletsjer, som engang kælvede ud i havet. Det er, når gletsjerne de flyder ud fra indlandsisen og ud i fjordene og brækker is af, som bliver så små og trækker op på land og ikke længere kælver, og nu bare ligger og smelter. For eksempel et godt sted er Ilulissat, hvor der er en stor isfjeldsbanke, hvor der bare altid har været masser af liv der. Os huomadun persinne kisanne iliman so edutisen madungina toles sos. Hej, mit navn er Sebastian, og jeg er med i Klimaudvalget. Hvis man sidder i stilhed herude, så kan man virkelig ikke det, fordi man vil hele tiden høre isbjergene, der kælver, der knækker ned i vandet, og det rumler sådan. Man kan høre, det rumler ned igennem vandet og så ud til en, og det er en lyd, jeg aldrig nogensinde har hørt, for jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at høre det andre steder på jorden her. Og det er faktisk det mest bemærkelsesværdige, jeg ligesom lægger mærke til her. Det er jo ærgerligt at ligesom vide, at det forsvinder på en eller anden måde, at indlandsisen bliver mindre og mindre, og at de her isbjerge bag mig, der kommer flere af dem, men det er jo ikke nødvendigvis godt. Det er jo fordi, det smelter af hurtigt, og de kommer flere. Så ila umman imaqalu avannani ississuartaqami apersuarluni sikulluni sikor issusaariulluni ta mussakkusaar ilaanni iullikkunalaanni so aputeqarpiangitta kut ukiukku aalisartut ikattorpassuugumi saal inus aalisarneq inusutissarsiutingingaat annertunerpaangamik avannaani ta taakkununga kalluaariussaarsinnaanoqor taamassakut isilaannaakissatsikkiartarnerani iluamik sikussaarnikuu aammasoor piniartunu sualuppaq ukiunerani avannaani sikumi aalisarqattaramik taa silakissatsikkiartarnerani laasoor aalisarneq inuussutissarsiutingingaat aamma taakkununga ajaqutaassa so sunguyusimavarpu kalaallunuan so apisarnera ukiutamaavisa
имарсикусарнераа сикунерани аалисариартартуун соо таамаат тоқассаассагалуарпат соорналими аллангуутааруйуссууссоо кик имма амерласуунуамма туссоо ингаммик сумиусумагаат тамаккуунинга инаариа kan man godt blive bekymret her, det vil jeg sige. Altså, vi oplever jo flere gange om ugen, at vi er ude at besøge nogle forskellige gletsjere, der er her i området, hvor vi kan se, at bare i løbet af en sommer, så er der altså forskel på størrelsen af gletsjeren, den trækker sig længere og længere tilbage. Og der, hvor vi før i tiden har kunne se, at så i løbet af vinteren, så vokser gletsjeren så stor igen. Så ser vi nu, at når vi kommer tilbage sommeren efter, så er gletsjeren altså samme størrelse, som da vi forlod den. Så gletsjerne, vi ser, de bliver bare langsomt mindre og mindre og mindre. Og faktisk også i et tempo, der er sådan, at vi kan se det ikke bare uge for uge, men også dag for dag. Eqqissisimanarta. Kusana. Det her, man kan se de her kæmpe gletsjere komme ud i havet. Så du kommer ind fra indlandsisen. Og det med, at det er så tydeligt her, at der sker noget frem for andre steder. Så er i København, hvor man ikke rigtig kan mærke det, udover at det måske bliver en grad varmere eller sådan noget. Men her kan man virkelig se det. Og det er også her, den vand, man snakker om hele tiden, på havene til at stige, kommer fra. Den ligesom, skaber forandring i havene. Marunappo. Ukiuni kumullerni nunitsinni. Silanaallangorna. массаккукианнеру Bishus taamaasmummat taamaattaarissuusoqutigiнгера. Tissum. Taamaaginnartaaqissa. It is what it is. соорл илиманарпу соорл нумми манна нуммиту арма иллориуссуаққалертуссаасо киса оос нериппунга соорл пингертитапаараллуассага Таамал тис. Пеққарни паллагитум таават илқарфигинериартартилаангиппата пингортиларпу мигутсингиккуник ающам. Så. Hvis vi går 100 år ud i fremtiden, så vil indlandsisen den vil være blevet en lille smule mindre, men den vil i store træk ligne sig selv. Landskabet i Grønland der vil være blevet meget varmere, så der vil vi forvente, at vi vil se meget mere opvækst af vegetation. Hvis man for eksempel kommer ned til Sydgrønland nu, så kan vi faktisk se skove,
Og så vil vi også forvente, at vi hele tiden ser en indlandsis og gletsjer, som der trækker sig tilbage og laver nyt landskab. Så vi kommer til at have sådan en fra kysten af og så ind mod land, så kommer vi til at have gammelt landskab, og så kommer vi til at have yngre landskab. Og det vil fortsætte hele tiden. Ja. Så vil vi nok også have et Grønland, som adskiller sig rigtig meget fra det, vi ser lige nu, i og med, at der vil nok ikke være noget havis, hvis vi går 100 år ud i fremtiden. Tror vi, at det arktiske ocean er tæt på færdig med havis. Der vil selvfølgelig komme is om vinteren, men sommerne bliver så varme, så den her flereårige havis, den forsvinder fuldstændig. Så ukiukkida oqorsaluumisarpugu so аталлаалерсарлула ками оqortuut иммаасиунассами со qарлеqaannartalerluta so kavaajarluoqquitta уки аписин апеq пиассаарлуни иммaqalunni аписсаарсиннааса таавасо ила укиутамааса укиуккут асаар аасаккут укиуккуллу атисавут аллаа руйуусарпут таа иммаасоор саар ила укиуни кингуллерни киссут киартуиннарами таа уа исумманни саар сиуниссами укиоq аасарлу ассигингиннали паяассасут нуунани аллани туут Hvis vi skal redde naturen fra klimaændringer, så skal vi have sænket vores CO2-udslip. Vi skal faktisk have det fuldstændig nulstillet, og måske også have taget noget carbon fra atmosfæren og trukket tilbage ned til jorden, hvor det kom fra. For at vi har nogen som helst chance for at vende den udvikling, som vi er inde i. Vi skal også tænke på lige nu, hvis vi snakker om en gletsjer. Så en gletsjer, den har en zone, som der smelter, og så har den en zone, hvor der falder sne, som føder gletsjeren. Og den zone, hvor den smelter, den er blevet meget, meget større inden for de sidste årtier. Og gletsjeren, den trækker sig tilbage. Hvis vi fikserer vores klima nu, hvis vi kunne det ved et mirakel og sige, nu holder vi vores temperatur lige hvor den er, den stiger ikke mere, så vil vores gletsjer og vores indlandsis stadigvæk i mange, mange årtier stadigvæk blive mindre og mindre og mindre og smelte. Simpelthen fordi det tager tid at smelte isen. Tænker jeg faktisk, den der måde at påvirke politikerne, at der, hvor man kan gøre den største indsats, fordi det her problem, det skal løses, som jeg ser det, så skal det løses politisk. Lige nu, tror jeg, er en lille smule pessimistisk. Vi har set masser af aftaler, store, flotte aftaler, man har sagt, vi vil gerne det her, vi vil gerne nå de her mål, men det er bare svært, fordi det koster penge. Og det er med en lang tidshorisont, så menneskerne skal indstille sig på, at vi vil gerne ofre noget for noget, som faktisk bliver til de generationer langt ude i fremtiden. Når det så er sagt, så synes jeg faktisk, det er værd at lave de ofringer nu. Fordi vi snakker lidt om det her med klima er inde i et tipping point. Et tipping point kan være, at vi når et sted med temperaturopvarmning, og så er Grønlands indlandsis fortabt. Eller vi når et sted, og så sker der noget uundgåeligt. Det vil ske. Men vi skal ikke tænke tipping point som noget, som hvis vi når det her tipping point, så kan det hele være ligegyldigt. Det er en meget forkert måde at tænke på, fordi alt hvad vi gør, alle de CO2-udslip, som vi ikke lader komme ud i atmosfæren, men som vi holder på jorden, er positivt. Fordi vores tipping point vil være noget, men det stopper ikke ved et tipping point. Så kommer der mere, og så kommer der mere, og så kommer der mere. Og alt hvad vi kan undgå at lukke ud af CO2, det gør faktisk, at de fremtidsudsigter, der kommer, at de bliver bedre, end de ellers ville have gjort. Er det noget, vi kan, eller er det noget, vi ikke kan? Og hvis ikke vi kan, så kommer vi til at se rigtig meget af Grønland, der kommer til at blive land, og isen forsvinder. Og vi forestiller os, at det meste af indlandsisen kommer til at forsvinde.
Grønland er ikke grønt. Grønlands klipper er grå og brune. Grønlands flora varierer fra dybrød til varmt orange løversvampe, light beige græs, til tider intensgrønne musplanter og lilla blomster. Grønne og lilla er ligesom nordlysets bølger. Polarøens pels ændrer farve efter årstid. Husene har mange farver. Havet er blåt ligesom isbjergene, da tidevandet afslører deres mange nuancer. En gang imellem ved solnedgang, når himlen og havet gløder, gidrer isbjergene lyserødt og gyldent. Om natten er himlen sort med intense stjerner. Indlandsisen er hvid, ligesom isbjørnen. Grønland trækker vejret langsomt og bestandigt i takt med overgang fra vinter til sommer, som den har gjort gennem mange istider og utallige menneskeliv. Indlandsisen er stadig hvid. Dens ånd bærer salt, silt og liv i hver udånding. Og isbjergene løsrives ikke, de fødes. I den slag ligger fortællinger om før vores tid, i et sprog af krystaller og tryk. Uventet og utidigt brydes mønstret. En isklippe løsrives og rammer vandet med uvidenhed. En forsoningsgave. Vildvalet følger strømmen og vidner. Isen taler ikke med ord, men med bevægelser i dybet. Med havstigninger og naturkatastrofer. Isen trækker vejret så længe den kan, men for hvert år bliver dens lunger mindre og mindre. Bevarede hemmeligheder og minder smelter. Fjeldgænger og farvild. Grønland har mange farver. Grønland er ikke goldt, det er fuld af liv. Vi kan gøre noget, og vi skal gøre noget. Grønland må ikke blive grønt. Fortællingen om klimaforandringerne i Grønland er ikke kun deres. Den er også vores. Når isen smelter, afstår den ikke kun landskabet under sig, men også ansvaret, vi ikke længere kan skjule. Spørgsmålet er, om vi tør til ansvar. Silaksuak takui inufinang itoruna takullu tupinaka pulallugu isarlugu Tapingarsi masutut pisartugut soqutiginagu eqerit illit arinuk inufiga biyaqubo adoqubo bigisatit ilunut ilisakbati asasatit nuanarisatit ilunut toqoqtaqpatit silapsu